udgår til dagens bulletin fra Flyttecirkus Laursen og Pedersen. Nu er vi endelig nået til EU. Vi er nået til Bulgarien. Vi havde nogle hårde dage i Istanbul. Det sidste vi oplevede, det var, at vi var holdt tilbage i toldkontor i Istanbul i 30 timer på grund af det samme åndssvage dokument, som vi har haft problemer med hver eneste gang, vi skulle krydse noget grænseværk. Dokumentet er rigtigt nok, det betvivles ikke. Heller ikke af de officials, som vi møder og så vidt. Problemet er, at computersystemerne ikke kender det dokument. Så maskinerne før menneskene, sådan er det. Nu er vi så nået til Bulgarien. Vi kører på sådan en diagonal motorvej, der går over til Serbien. For inden vi startede her, så slog vi rest ved en tankstation. Lige kort efter vi havde passeret grænsen fra Tyrkiet. Det tog så i øvrigt kun 3 timer den her gang, mod godt og vel et døgn sidste gang, så det var helt fantastisk. Når nu vi kommer til Sofia om et par 100 kilometer af den her fine vej, så holder vi til højre i stedet for til venstre. Og det gør vi, fordi vi simpelthen ikke orker at skal krydse flere grænser. Tanken om at skulle ud af EU og ind i Serbien, måske at betale bestikkelse ligesom sidste gang, hvem ved. Og tanken om at skulle ud af Serbien og ind i EU igen, vi orker det simpelthen ikke. Så vi satser på at køre, som sagt, til højre ved Sofia og så tage ind i Rumænien, som ganske vist ikke har ret meget motorvej. Men landevejene skulle være okay. Så vi satser på, at vi kan vinde tid i det lange løb, og i hvert fald undgå en masse besvær. Selve turen er kun 100 km længere. Så det bliver lidt spændende, om det var en god disposition eller ej. Vi er faktisk også lidt bekymret for, hvor vi skal holde weekend henne. Til det døgn, vi spildte i Istanbul, det kunne vi faktisk godt bruge, når vi kommer lidt længere hen på ugen her. Fordi i Tyskland må vi ikke køre om søndagen. Og nu er det så onsdag middag nu, så det kommer nok til at knibe gevaldigt med at nå igennem Tyskland helt til Danmark, inden det bliver lørdag midnat, natten til søndag. Herom mere om et par dage. Slut fra Bulgarien.